Så optager jeg. Velkommen til Bjarne B's eksamensprojekt. Der er ingen lys herinde, det er derfor det ser måske lidt træls ud. Første tavle, anden tavle, tredje, fjerde, femte, sjette, syvende. Det er så hvad jeg håber på at bestå på i morgen. Så kan vi lige, der skal læreren så sætte og bedømme mig. Går vi lige stille og roligt herom. Jeg gik igennem derhen, så går jeg herhen af, stille og roligt. Fortæller omkring alt det her. Alle de røde prikker, det er alle de røde prikker, men jeg tror ikke rigtig, man kan se de røde prikker. Så går jeg herom og fortæller omkring alt det her. Så når jeg fortæller om det her, så går jeg så til sidst ned og fortæller omkring det her. Ned i enden dernede, de her 4 tavler her. Og i alt er der så 22 tavler. Det er løgn, der er faktisk 21. Den her tavle her, den skal jeg så ikke fortælle om. Det er simpelthen bare sådan en oversigt over selve mit byggeri. Men jeg håber jo, det selvfølgelig det kommer til at gå. Det tror jeg nu nok det skal. Ja, det er det jeg har brugt 3,5 år på og kan finde ud af at lave det her. Så må vi så se om læreren de synes det samme. Du er dygtig. Det får vi jo så se i morgen. Klokken 8:15 skal jeg op. Så ja, så ved I hvert fald hvordan det så ud.